for at lige tage en klump og smide. Jamen, det synes jeg rigtig, jeg bare tage sig en jordklump. Nej, kom her! Jeg har gået her! Jeg kan sgu se min jordklump. Ej, Valder! Så kald på hende. Ja, det var godt. Kom, kom, kom. Ja, det var godt da. Det var så dygtigt da. Åh, oh, det var godt. Så lykkedes det. Det var godt. Ja, det er så lidt underligt. Det er godt. Og så ramler man retten. Ja, så løber man væk. Du er dygtig. Ja. Det var dygtigt da. Ja. Skal du ud igen? Kom så, Valder. Kom så. Kom så. Kom så. Leger vi med dig. Leger vi med dig. Kom så derovre. Kom så derovre. Kom så. Valder. Den har bare kun dig i hovedet nu.